Så skal vi til historien om Abdullah Ahmed, den 29-årige somalier, som på 9. år sidder indespærret på Sikringsanstalten i Nykøbing Sjælland. I fredags kom der nyt i hans sag. For i fredags begyndte nemlig endnu en retssag om Abdullah Ahmeds farlighedsdekret. Inden og under retssagen demonstrerede omkring 60 fortrinsvis somaliere af Abdullahs familie, venner og støtter foran Sikringsanstalten, hvor retsmødet fandt sted. På retsmødet krævede Abdullah Ahmeds advokat journalerne omkring Abdullah Ahmeds behandling igennem de seneste 30 måneder udleveret, og det har betydet, at sagen om at få ophævet hans farlighedsdekret endnu en gang trækker ud. Ja, nu skal vi så til næste kapitel i historien, men oddsene er dårlige for Abdullah, for det er langt fra første gang, at farlighedsdekretet skal prøves ved en domstol. Abdullah Ahmed har snart siddet på Sikringsanstalten i Nykøbing Sjælland i 9 år. Det farlighedsdekret, som nu er det eneste, der holder ham indespærret, er blevet fornyet med 2-3 års mellemrum, og Abdullah Ahmed er stadigvæk kun dømt for vold, som under normale omstændigheder vil give ham 1 til 2 måneders fængsel. Det er vel at mærke vold, som han har begået som psykiatrisk patient mod sine plejere i psykiatrien. Karl Bach, medlem af Rådet for Socialt Udsatte, har fulgt sagen gennem længere tid. Det er menneskeretsstridigt, at der sanktioneres så omfattende, så vidtgående. Når man sammenligner, hvad er det Abdullah har gjort med, hvor lang tid han nu har været anbragt, så råber det til himlen. Der er ingen sammenhæng. Fri, fri, fri Abdullah! Gang på gang forlænges Abdullahs farlighedsdekret og behandlingsdom altså. Men hvad ligger der til grund for forlængelserne? Vi ser på et eksempel. I marts 2007 er der uro på Abdullah Ahmeds afdeling på Sikringen. Abdullah slår i den sammenhæng ud efter en plejer, men er ifølge journalen ked af optrinnet og undskylder over for plejeren. Journalen skrives den dag af overlæge Benedikte Wolfing. Men få dage senere bruges den samme episode af Benedikte Wolfing som eneste konkrete eksempel på, at Abdullah Ahmed stadig er farlig. I sin erklæring i sagen om forlængelse af behandlingsdommen skriver hun 5 dage efter episoden, at Abdullah Ahmed flere gange har slået personalet, sidst den 7.3.07. Ikke et ord om, at han ikke ramte, og i øvrigt var ked af hele episoden. Og heller ikke et ord om, at episoden er den første i 10 måneder, og at man før den episode skal 3 år tilbage for at finde en voldsepisode, hvor Abdullah Ahmed rammer en af sine plejere. Men resultatet bliver, at Abdullah Ahmeds behandlingsdom i august 2007 forlænges med endnu 2 år. Og misforholdet mellem de 2 beskrivelser siger overlæge Benedikte Wolfing selv. Jeg kan ikke forestille mig, at der er uoverensstemmelse i det, som jeg skriver, da jeg altid bestræber mig på at beskrive situationen, som den er. Niels Anker Rasmussen er advokat for Abdullah Ahmed. Han har svært ved at forstå overlægens fremgangsmåde. Drejer man de oplysninger, der er i journalerne, og giver dem kan man sige, et yderligere skub i en retning, jamen så er det ikke det, en overlæge skal gøre. Så misbruger man jo den myndighed, man har, til at komme med erklæringer, og det må man ikke. De meget forskellige beskrivelser af Abdullah Ahmed undrer også hos Amnesty International. Speciallægen har afgivet en erklæring til brug for sagen, som simpelthen er i strid med lægens egne optegnelser i journalen. Og man kan sige, at problemet med det er, at så hører alting jo op. Det er jo et fantastisk vidtgående indgreb i et farlighedsdekret. Og det illustrerer i hvert fald, at man bliver nødt til at have en helt anden form for tæt, uafhængig kontrol med de her sager. Men uanset kritikken fra pårørende, patientorganisationer og internationale menneskerettighedsorganisationer, så sidder Abdullah Ahmed fortsat på Sikringsanstalten i Nykøbing Sjælland, en stor del af tiden fastspændt i sin kørestol, betragtet som en af landets farligste mænd. Retssagen fredag om Abdullah Ahmeds farlighedsdekret endte med at blive udskudt, da forsvaren krævede mere dokumentation end den, som Sikringsanstalten og den offentlige anklager kunne fremvise.